I skolen stiller min lærer spørgsmålet: hvis et træ falder ude i skoven, og ingen hører det, har det så en lyd? Og jeg tænker, kan man blive så alene, at man ikke eksisterer? Jeg tror, jeg ville ønske, at de andre ikke var der. Så det bare var mig. Åndssvag fantasi, ikke? Fordi at de andre, de er der jo. Og så er der også den der afstand. Okay, man kan jo heller ikke fjerne alle træer i hele skoven. Man kunne måske godt fjerne et enkelt træ. Ville det så give en lyd, hvis jeg fjernede mig? Er du søllepølle i dag?